Jeg vil byde velkommen til en ny række i serien Naturligvis. Jeg vil denne gang sætte fokus på behandlingsresultater. Unikke behandlingsresultater. Resultater, som løfter øjenbrynene og siger, hold da op, det var da utroligt. Og jeg håber, at det vil være med til at åbne verden, gøre den lidt mere mangfoldig, og sætte lidt flere muligheder frem til dig, hvis du en dag får brug for hjælp. Og i dag har jeg besøg af Bente Repstok og Inger K. Og Bente, du har 10 års klinikerfaring som akupunktør, hvor du blandt andet har specialiseret dig i AMD. Og hvad søren er det AMD er? Ja, AMD det står for aldersbetinget makuladdegeneration. Det er en sygdom, man får. De fleste får omkring 60 år. Nogle af dem får den der. Det er en øjensygdom, som nedbryder nethinden. Der er en AMD, der hedder tør AMD. Man kalder tør AMD også selvfølgelig. Ja. Og så er der en, der hedder våd AMD. Okay. Og det er cirka 15%, der bliver ramt af den tørre, og 85%, der bliver ramt af den våde. Så øjenlægerne, de fortæller jo, at de ikke kan gøre noget ved den tørre. Og der har vi akupunktører jo så været inde og fundet en behandlingsform frem, som kan gøre det. Og det er fantastisk livsbekræftende og kan hjælpe menneskerne. Helt sikkert. Og det rammer mange mennesker. Er det ikke rigtigt? Det er omkring 15.000, der bliver ramt af det i Danmark alene. Jo. Det er jo også rigtig mange mennesker. Og tallet er endda nok større i dag, fordi vi har en højere aldersprocent på os. Ja. Så det er rigtig mange, og det der sker, det er, at den tørre AMD, den går ind og nedbryder cellerne. Vi har omkring mellem 1 million og 500.000 sanseceller i vores øjne, i vores nethinde. Og de bliver simpelthen nedbrudt, som vi bliver ældre. Man kan snakke om de frie radikaler, som mange mennesker ved. Det er, når et æble, det rådner. Præcis. Og jern, det ruster. Det sker jo efterhånden, som også i vores krop, at vores antioxidanter, de nedbrydes, og vores frie radikaler får lidt mere spillerum. Ja, det er jo en naturlig reaktion på at vi bliver ældre. Det sker jo overalt i kroppen, det sker på huden, det sker i organerne, det sker alle steder, men det sker også i øjet. Lige præcis. Men hvad er det så, der kendetegner AMD? Altså, hvordan mærker man det? Ja, det første, man mærker, det er faktisk, at man begynder at se en lille smule sort plet rundt omkring. Ja. Nogle, de mærker det meget ved, at der kommer sådan lidt tåge foran den. Okay. Sorte farver begynder at blive lidt grå. Og på den måde får de sådan lidt mere dårlig syn. Ja. Ude i siderne på vores syns, det er altid kun inde i centralsynet, der sker noget. Men ude i siderne, der bevarer vi faktisk en rigtig god del af vores syn. Så det perifære syn bevares? Det er simpelthen det perifære syn, der bevares, ja. Og det gør jo så, at der er en masse ting, der går galt omkring livskvaliteten. Og det vil sige, man kan ikke møde folk, eller man kan møde folk på gaden selvfølgelig, men man kan ikke genkende dem. Folk, man kender. Man kan ikke køre bil mere. Man kan ikke læse mere. Man kan ikke spille musik mere, fordi man ikke kan læse noder. Der er mange ting, man ikke kan. Og ikke kun det. Efter den tørre AMD, som man siger, så kommer mange gange den våde AMD. Og den våde, det er der, hvor at man går ind, og øjet selv prøver at restituere sig selv, danner nye blodkar for at forsyne nethinden. Fordi den tørre, den gør jo, at ilten ikke kan komme ud til nethinden. Ja. Så derved danner man så nogle nye blodkar, så blodforsyningen kan komme ud til. Men de her nye blodkar, de dannes selvfølgelig, men de bliver meget tynde og fine og utætte, og væsken løber så ud i vores nethinde. Ja. Og så får vi det syn, som jeg hører tit mine patienter sige, det er ligesom hvis du kigger under vand. Okay. Fordi alt bliver bølget og buet og skævt. Og der er jo så en behandlingsform, man kan få for den. Det vil sige for den våde. Den virker ikke på alle, men den virker der på en del. Og det er nogle indsprøjtninger, man kan få. Altså det er ved lægen, ved øjenlægen? Ja, okay. Det er det. Okay, så man kan fra lægelig side kan man behandle den våde. Yes. Men det er jo ligesom en overbygning, eller det er en videreførelse af den tørre. Ja, så kan de gøre noget? Kan lægerne fra forskellige side, kan man gøre noget ved den tørre AMD? Ikke hvad vi har ved overhovedet. Vi har ikke hørt noget endnu. Nej. Vi får altid at vide, at vores patienter er mange fortæller, at de får at vide fra deres læge, at nu kan de komme hjem, og så må de prøve at lære at leve med det. Men de vil aldrig blive totalt blinde, fordi det perforerede syn, det bliver bibeholdt selvfølgelig. Ja. Så, men de kan ikke gøre noget for den tørre. Nej. Men det kan vi. Det er jo det, der er fantastisk. Ja. Okay, hvad gør man? Jeg skal lige få det med den våde. Hvad gør lærerne? Kan man bruge laser? Bruger lærerne laser, eller bruger de sprøjtet noget ind i øjnene? Altså, nogen bruger laser, og nogen går simpelthen ind og sprøjter en form for kemisk stof ind i. Jeg vil ikke udtale mig helt dybere om det, men det er noget, man sprøjter ind for simpelthen at lukke de her nye
tilkommende blodkar, der bliver dannet, sådan så der ikke løber væske ud. Ja. Og det er det, man prøver at gøre. Man prøver at stabilisere øjensygdommen. Ja. Man kan ikke forbedre den, men man kan prøve at stabilisere den, så der ikke dannes nye blodkar, som forringer den. Så det fundamentale i AMD kan man ikke rigtig gøre noget ved for officielt side. Nej. Men det kan man med akupunkturen. Ja. Det er jo helt fantastisk. Ja. Inger? Ja. Hvordan har du mærket det? Du har jo AMD, og man må jo sige, at du har AMD nu, for det er jo ikke noget, der sådan helbredes og bare forsvinder. Nej, men det er blevet bedre, er det ikke det? Meget bedre. Ja. Prøv at fortælle sådan din historie. Jeg kan fortælle dig, at jeg undrer mig meget. Jeg flyttede over i et nyt hus, og der så jeg, at fugerne på kaklerne rundt omkring, de var meget ujævne, og jeg tænkte, det var lidt griset. Og sådan gik jeg og undrede mig et stykke tid over de her mærkelige linjer i mit nye hus. Og helt tilfældigt, må jeg sige, der sad jeg og kiggede på nogle brochurer, jeg havde liggende fra en øjenlæge. Og så var der sådan et tærende stykke papir med et punkt, man kunne kigge på. Og jeg tænkte, hvad var det? Og så jeg alle linjerne sådan buede, og så stod der, nu skulle man se at komme til øjenlæge. Okay. Og det kom jeg så. Sådan en lille test, man lige kunne gøre. Ja, okay. Og det er 2,5 år siden. 2,5 år siden? Ja. Og jeg fik tid med det samme, og fik konstateret, at jeg havde AMD. Og fik at vide, man kunne ikke sætte prognose på det her, men jeg skulle tage den med ro. Ja. Det gik nok langsomt. Ja. Og tage den med ro, det kunne jeg jo så ikke vel. Jeg blev bange og lavede lidt sjov med det, og tænkte, om jeg skulle skifte min gravhund ud med en førerhund. Men så var det jo, jeg hørte, at jeg kunne bevare mit syn, så jeg kunne bevæge mig rundt. Ja. Så jeg beholdt gravhundene. Ja, okay. Og så gik det sådan lidt tilbage i perioder, og i oktober måned sidste år, der var jeg så inde til en kontrol, og fik bekræftet, at mit syn var blevet ringere. Og hvordan opdagede jeg det selv? Det gjorde jeg jo ved, at jeg begyndte at blive blændet om dagen, når jeg kørte bil. Jeg havde et godt stykke tid undladt at køre bil om aftenen. Okay. Men nu kunne jeg heller ikke køre sådan midt på dagen i gråvejr. Nej. Så blev jeg generet af lyset. Jeg spiller meget, bruger meget tid på at spille sammen med andre mennesker og selv. Det begyndte at knive med at læse noder. Så du kunne ikke læse noderne? Nej. Og du blev meget mere lysfølsom. Det er også en reaktion på det, at man bliver mere sensitiv. Ja. Og det er jo egentlig lidt specielt, er det ikke det? Jamen det er, fordi inde i vores nethinde, vores synsfelt, der har alle farver har hver deres frekvens. Ja. Og ikke for at komme ind på, hvor meget frekvens de er på, men det er, hvordan du opfanger det. Okay. Og lige præcis lyset, det er jo meget skarp kontrast til, hvordan vores celler arbejder. Og der mangler simpelthen forsyning til at kunne optage de her ting. Okay. Så det er rigtigt. Lad mig høre, Inger. Så startede du behandling hos Bente. Jeg havde jo fået at vide af min optiker, at der kunne være en hjælp at hente hos Bente. Så det var optikeren, der sagde, at det var muligt med akupunktur? Okay, ja. Flot. Og det tykkede jeg jo så lidt på, og så var der en bekendt, der også ved meget, som begyndte at snakke om brug til akupunktur. Og så tog jeg mig sammen og ringede til Bente. Også fordi min store glæde ved at se fugle, den blev spoleret, fordi der faldt bare nogle fugle ned ude på marken, ikke? Jo, klart. Ja. Det er jo sådan tab af livsværdi. Ja. Også, når man ikke ligesom kan se det, man gerne vil se. Og du kan ikke se tekst-tv. Men så sker der så det, når hun så kommer til dig. Når Inger kommer til dig, Bente, hvad gør du så? Jeg laver nogle test. Jeg får en snak med patienterne om hvad der er sket med dem, og hvordan de har det, og hvor længe de føler, de har haft det, og sådan noget. Og tit så hører jeg også, at de blev opereret. Jeg har gennem mine mange års erfaring efterhånden fundet frem til, at meget tit efter en operation og sådan nogle ting af øjnene, så opstår de her AMD'er. Men så laver vi nogle test, og jeg blandt andet Amsler-testen. Amsler-testen? Ja, Amsler-testen, okay. Hvor man har sådan den der firkant, og man skal se den lille sorte prik ind i midten. Og den fortæller kameraet, så man lige kan se den fortæller rigtig meget omkring, om det er en våd eller en tør AMD, vi snakker om. Okay.
Og det er fordi, at den våde, den vil give buede bølger og ovale cirkler, og mange gange kan man slet ikke engang se cirklen. Jeg kan bevise det. Jeg vil gerne gøre en fortælling, der en våd AMD ser faktisk sådan her ud af øjnene. Når man gør sådan her. Så vil en våd AMD se sådan. Okay. For en der er linjerne buede, og det hele er lidt skævt. For en naturlig vil se, uden den er krøllet. Ja, okay. Og der går vi ind og tester frem og tilbage med læsetest og alle mulige slags test, med og uden briller, mener jeg. Og så går jeg så i gang med min behandling. Okay, så I laver et udgangspunkt, der ser, hvor meget kan jeg se nu? Ja, det er meget vigtigt for mig at vide, og jeg journalfører alting. Ja. Og det er simpelthen fordi, at jeg er nødt til at have min egen dokumentation for, hvad det er. Fordi jeg ved, at når mine patienter går ud af døren, så om 10 minutter efter, kan jeg faktisk ikke huske, hvad hun kunne og hvad hun ikke kunne. Nej. Og det vil patienten heller ikke kunne. Det er klart. Det skal noteres op. Vi skal have noget henhold til. Vi har et udgangspunkt. Ja, det er helt bestemt. Ja. Okay. Så bruger du nålene? Så bruger jeg mine nåle, ja. Jeg har min elskede nåle her, og dem bruger jeg selvfølgelig. Jeg har så 2 metoder, jeg kører på. Okay. Fordi jeg har jo TCM, Traditional Chinese Medicine, som jeg føler skal medvirke. Det er mit hjertebarn også. Men så har vi også Agonova fra John Bohl i Aulum, som har opfundet denne her teknik. Og der går jeg simpelthen og mixer de 2. Og det har simpelthen gjort, at min proces, eller mine resultater. Mine resultater, ja, de bliver skubbet rigtig hurtigt fremad. Ja. Så efter allerede første behandling, at Inger fik min behandling, der kunne hun sidde ved siden af sin mand på vej hjem i bilen og ikke blive blandet. Så næste dag, da hun kom, der kørte hun selv. Så det er faktisk rigtig, rigtig, rigtig gode resultater, vi kan få. Nu er det jo alligevel, altså det er jo lidt utroligt, at sådan hele lægevidenskaben kan ikke løse det her problem. Men man kan gøre det ved at sætte nogle små pinde i ansigt og hænder og knæ måske andre steder. Ja, forskellige steder har man sådan et billede af, hvordan kan det lade sig gøre? Jeg ved ikke, hvor videnskabeligt det helt er underbygget. Men jeg ved i hvert fald, at det vi gør, det er, at vi sender nogle signaler op til hjernen, som sender videre til hypofysen og hypotalamus, som går ud og starter nogle hormonkirtler, producenter op, som vi går ud og siger, her skal vi starte nogle helbredsprocesser op. Og det er simpelthen det, der sker. Okay, man vækker kroppen på en eller anden måde. Man går ind og vækker kroppen, ja. Selvfølgelig bruger vi også antioxidanter. Klart. Fordi vi ved jo, at øjnene skal bygges op med C-vitaminer og E og D-vitaminer og deslignende. Så, men via mine 2 systemer, jeg bruger, der kører jeg på det, vi kalder lidt urhjernen. Og hvis jeg må låne dit finger, Inger, så kører vi på ledene omkring ledene her. Og der har vi det med, jeg vil kalde det urhjernen. Og i det, jeg sætter en nål i, så kører via centralnervesystemet, som så sender en signal op til din hjerne, som kører den vej ud til hypotalamus og hypofysen. Når jeg så arbejder med TCM, som jeg også gør, så går vi ned til medianerne. Og medianerne er så en anden ting. Det er, hvis du tager en stor kæp og putter ned i en flod, så har du en overflade, hvor der er en lille strømning. Og så i midten af floden, der er en lille strøm. Og jeg skal ned og have fat i den store strøm, som vi kalder qien. Og når vi får fat på den, så kickstarter vi også helbredsprocesserne i kroppen. Ja. Så det er sådan set det, vi gør. Okay. Det er kickstarting af helbredsprocesserne i ens egen krop. Så kan jeg ikke lade være med at spørge, er det så specifikt i øjnene, det sker, fordi andet væv i kroppen vil sandsynligt være i nogenlunde samme tilstand? Jo. Ja, det er så det sjove ved det, fordi når jeg så går i gang med mine behandlinger, så er folk, der har gigt, hist og pist, og de har noget andet hist og pist, og de har hovedpiner, og de har tandpiner, der kan være mange ting. Jamen lige pludselig så forsvinder gigten, og så er der andre ting, fordi man skubber en masse ting i gang, når man går i gang med de her processer. Og selve den behandling med øjnene, det er jo 20 behandlinger, intensiv behandlinger. Så det er 2 behandlinger om dagen. Det er 2 behandlinger om dagen? Ja, af varighed af en halv time. Okay. I 5 dage. Og så holder vi 2 dages pause. Og så 5 dage igen. Med 2 gange om dagen. Og så laver vi selvfølgelig test indimellem for at se. Hvor lang tid tager forløbet? 3 uger? Eller? Ja, altså jeg vil sige, de første, det tager 14 dage. Og så efter det, så går vi ind og tester og ser, hvis der stadigvæk er en proces i gang i øjnene, så stopper jeg ikke bare. Så går vi stadigvæk videre ned til 2 gange om ugen, og så går vi til sidst til 1 gang om måneden. Okay. Og den 1 gang om måneden, den skal så holdes ved lige, for at holde skubbet i gang. Jeg har
plejer gerne at forklare folk, at det er ligesom at have en gammel bil, der skal op over et bjerg, og den her gamle bil skal hjælpes lidt. Så nogle gange triller bilen lidt tilbage, Den skal have et lille puff og så en gang skal den have imellem. lidt puff. Det er det, den skal. Ja. Den skal have et lille puff. Prøv at fortælle, hvordan du mærker forskellen fra førbehandlingen til efterbehandlingen. Hvad er der sket med dit syn? Jeg kører bil selv. I dag har jeg kørt hjemmefra kl. 5. Det vil sige, det var mørkt og meget trafik, og det var uden problemer. Okay. Det var det ene. Jeg kan læse tekst-tv. Det er jeg da også meget glad for. Og det kunne du ikke før? Nej, det kunne jeg ikke. Og jeg kan se noder. Fantastisk. Ja. Ja. Og så var der jo også den fantastiske dag, hvor jeg tror, det var 4. dag. Jeg havde stået og kigget ud på marken. Jeg havde opgivet det her med fugle, og pludselig, så må jeg sige, Jørgen, fuglen har fået vinger. Jeg havde jo ikke kunne se, de fløj. Nej. Der var bare nogle klumper, og nu kunne jeg se, kunne se, hvad der var for fugle også. Ja. Og det synes jeg var en fantastisk oplevelse. Bestemt. Helt sikkert. Er der nogle bivirkninger ved det? Bivirkningen, det kan være, at man bliver træt. Okay. Og så vil jeg sige, når man sætter nålene, så indikerer smerten lige, at man har ramt rigtigt. Prøv at sætte et par nåle, hvor du et par af de steder, du vil sætte dem, så vi ligesom kan få et billede af, hvordan du gør. Det gør vi. Nu vil jeg selvfølgelig lige rense mine hænder. Ups. Skal du sætte nåle på mig nu? Ja. Vil du gerne have, at jeg tager brillerne af? Ja, det må du gerne. Vi tager lige inde i min lille skuffe her. Og de er selvfølgelig forseglet, så det er hygiejniske. Ja, klart. Ja. Nu sætter jeg bare nogle af punkterne. Sæt nogle af punkterne, så vi får et indtryk af, hvordan du arbejder med det. Et af punkterne, der beder jeg simpelthen patienten om at kigge på min hånd foran mig. Og så ser jeg, hvor hendes pupil er. Og så sætter jeg simpelthen en nål her. Ja. Så går jeg meget op og arbejder med muskulaturen i øjnene også. Fordi den skal hjælpes, fordi det er ligesom, det kunne være dejligt, hvis vi var som fisk. Vi kunne altid holde den smidighed ind i vores øjnemuskulatur, men det kan vi desværre ikke. Så den skal hjælpes lidt. Okay. Så der bruger jeg også et punkt op i hovedet. Og den går simpelthen ind og afhjælper. Plus, at de får øjenøvelser. De får øjenøvelser med hjem, som de skal gøre. Okay, man får øjenøvelser med hjem. Ja. Så det vil sige, at man skal træne øjenmuskulaturen også. Ja. Og noget af det aller vigtigste, det er selvfølgelig solbriller. Alt slags solskinsvejr. Og så skal man lære at se sort. Og se sort, det er, at man tager håndfladerne op til øjnene. Vil du prøve at vise det? Ja. Pas på, at du har en nål der. Ja. Og ved at man lukker alt lyset ude, så er det meget vigtigt, at man får set sort. Fordi så ved man, at øjenmuskulaturen, at den får slappet totalt af, og senet får slappet af. Og det hjælper virkelig rigtig meget på øjnene. Så man ikke overanstrænger sine øjne. Der er rigtig mange, der kommer tilbage og fortæller mig, at nu kan de se længere tid fjernsyn, de kan begynde at læse lidt bedre. For de får simpelthen ondt i deres øjne, fordi man anstrenger, man vil så gerne se. Men det er en overgang, det med solbrillerne, er det ikke det? Om det er en overgang? Ja, at man bruger solbrillerne. Nej. Jeg mener helt bestemt, og det er også selvfølgelig noget erfaring, og jeg har læst mig til rigtig mange ting også, det er, at mange folk, og når jeg har spurgt folk, har du brugt meget solbriller, da du var ung og sådan noget? Nej. Jeg ved godt, der ligger meget arveligt i det, og der er selvfølgelig noget sygdom, der ligger i det også. Men det er i hvert fald, tror jeg også, hvis man skal passe på sine øjne. Ja. Der er strømninger, der også siger, at solbriller kan være med til at svække øjnene. Fordi det er ligesom beskytter det for meget, så det får ikke lov at arbejde naturligt. Men det er forskellige retningslinjer. Men i hvert fald i den her fase er det en fordel at bruge det. Det må man sige. Ja. Du siger, der kan ligge noget arveligt i det. Er du bevidst om det? Er der nogen i din familie, der har haft sådan tilsvarende ting? Nej, de blev jo heller ikke så gamle. Okay. Men jeg ved godt, der er arveligt. Men ellers så taler man om, at diabetes kan fremkalde det også, og rygning kan også. Det ved vi generelt, det er jo sådan, det er virkelig dårligt for vores, det oxiderer. Lige præcis. Rygning går jo ind og rammer de små blodkar. Og hvad er det, vi har i vores øjne? De små blodkar. Lige præcis. Så det er det. Ja. Det er kosten er også vigtig. Ja. Ikke? Jo. Så. Kosten er rigtig medfølgende. Jeg plejer gerne at sige til folk, nu kan du godt begynde at spise grønt. Fordi det er meget bevisligt, at spinat for eksempel hjælper rigtig meget på øjnene også. Okay. Så,
Men sådan rent, hvis man sådan skal sige, hvad kan vi gøre sådan, for at forebygge de her ting, så generelt så må man sige antioxidanter. Antioxidanter er hovedårsagen til, at det skal kunne hjælpes. Ja. Fordi og der er antioxidanter, hvad er det så for noget? Det er C-vitamin, det er E-vitamin, det er beta-karoten. I den her sammenhæng specielt, det er måske zink og kobber. Lige præcis. Det vil være rigtig vitale ting. Og der findes et specielt middel, som du talte om. Ja, altså før i tiden, der er kommet et nyt. Jeg skal jo bare lige passe på, hvordan jeg siger det her, fordi det er, jeg vil jo ikke tale ned om det ene, og så tage bedre om det andet. Nej. Men der er en, der hedder Synvital. Okay. Den har været fremme i en del år, og den er også rigtig, rigtig god. Så er der kommet en, der hedder Optamin. Okay. Synvitalen har den egenskab, at du ikke må, hvis du ryger, så er der en til ryger og en til ikke ryger. Okay. Og Optaminen har den egenskab nu, at der er kommet omega-3 i. Så den er rigtig god. Jeg er så kinesiolog også, så jeg går så ind og tester dem kinesiologisk, hvad for en de skal have, og hvor meget de skal have også af det. Ja. Så, og det er simpelthen for at booste vores antioxidanter. Vil man booste vores master antioxidant, kan man sige, i vores krop, så får vi også løftet alle de andre antioxidanter. Så helt bestemt. Så det gælder alt vores væv i kroppen. Det er en god idé at tænke på antioxidanter. Ja. Og også selvfølgelig lang tid inden, at man kan komme i den her risiko. Ja, eller gruppe, ikke også? Ja. Fordi det er jo som sagt omkring 55-60 år, at man ser de første gang. Er det ikke rigtigt? Jo. Ja, så det er du glad for, Inger, det her? Det er jeg. Ja. Og det kan du godt anbefale til andre. Jeg tager dem herud. Ja, og ved du hvad? Det prøver jeg også. Men de har det jo ligesom jeg skulle høre det fra flere sider. Ja. Og jeg skulle... Det er klart. Det er også derfor, vi tager det med her. Fordi det lyder næsten for godt til at være sandt. Ikke også? At vi ved at stikke nogle små pinde i, kan reparere faktisk en degenerativ sygdom, ikke? Som betyder så meget for os, for vores livskvalitet. Ja. Det er jo helt vildt fantastisk. Hvad med optikerne? Er de interesseret i det her? Ja, jeg har jo den glæde nyhed, at her forleden dag, jeg mener, det var torsdag i sidste uge, der John Bohl Jr. Havde møde med 55 optikere inde i København. Så det var rigtig, rigtig dejligt. Okay. Og, så det begynder at sprede sig lidt? Så nu bliver det rigtig spredt, ja. Og i udlandet, der er det vel også meget kendt? Der har det været spredt rigtig længe, og øjenlægerne bruger det også. I Danmark? Nej, i udlandet. I udlandet. I Schweiz og Østrig og Tyskland og alle sådan nogle steder, der har det været bredt ud i rigtig mange år. John Bohl har jo arbejdet med det her i rigtig mange år, og han har et projekt, et pilotprojekt, hvor det viser sig virkelig, at 8 ud af 10 får forbedringer. Vi snakker meget om, at vi snakker om 4 faser. Vi har en 0-fase, 1, 2 og 3. Og den 0, det er ingen forbedring. 2, det er, hvor det begynder at blive lidt forbedring. Og så 1'eren, mener jeg. Og så 2'eren, der går vi hen og begynder at få det normaliseret. Og den sidste, der begynder man at få faktisk normalt syn. Okay. Så vi må ikke bruge ordene vi afhjælper, og vi skubber, og vi gør alt muligt for virkelig at kan give folk nogle mere livskvalitet. Præcis, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Præcis. Jamen altså, en virkelig, virkelig solstrålehistorie, ikke? Ja, det. Hva? Det må man sige. Ja. Det er det, vi gerne vil vise, fordi det er, folk skal vide, at der er mange veje til Rom. Og her er der faktisk næsten kun én vej. Ja. Ikke? Og det skal frem i lyset, så jeg er rigtig, rigtig glad for, at du kom, Bente, og satte os ind i den her verden, som jeg tror for rigtig mange er helt ny og ubeskrevet. Også tak til dig, Inger, fordi du kom og fortalte, at hvordan det virkelig er i praksis at få sådan en behandling. Tak fordi jeg fik lov. Ja, her kan vi virkelig sige, at vi har fået syn for sagen. Og med disse ord vil jeg sige tak for i dag, og pas rigtig godt på dig selv.